første salver i julen slår ind, tænder UC og skriver som en nisse i sprint. Ungen står ved siden og fanger hvert ord. Søgeord daler som snif nu ombord. Zoome tester trends i middags julespire. Nikolaj siger rolig, vi når det måske i år. Stine finpudser planer med glans, mens Mark også han giver data en dans. For det er jul på kontoret igen. Group online og webkoncept. Vi griner som små børn. Chefen Frost holder styr på slæd. Selv når ChatGPT driller og svarer for bril. Vi er unge, ja de fleste efter 9-11. Men julevives for os selv. Mandag til at leve. Kier styrer tickets med nissedisciplin. Andreas siger den tager jeg, giv mig lige en lin. Åse skriver tekster med pebernød ro, mens finder søgeord hurtigere end et ho-ho-ho. Donna har pyntet sin skærm med græn, men nisserne vælter når nogen siger plan. Julie går rundt med gløgg i en kop, og Marks julecookies, ja de blev spist op. For det er jul på kontoret igen. Group online og webkoncept. Vi griner som små børn. Chefen Frost holder styr på slæd. Selv når ChatGPT driller og svarer for bred. Vi er unge, ja de fleste efter 9-11. Men julevives for os selv. Mandag til at leve. Nita er sneklædt, Google er klar. Vi booster kampagner som nisser i gear. Osi skriver vers som julekakao, om spreder keywords i hver lille sprog. Til sidst står vi samlet i juleskrud, så han og Nikolaj råber deadline. Den er good! Her skaber vi december som vores egen leg. Group online jul, og du er med på vej. For det er jul